Har du også oplevet kvinder, som der spilder din tid? I min optik, så er der ikke noget mere frustrerende, specielt hvis ikke du ved, hvordan du identificerer, om hun spilder din tid eller ej. Heldigvis så findes der nogle klare tegn på, at hun spilder din tid, og det er lige præcis de tegn, jeg går i dybden med i den video her. Personligt, der har jeg været datingcoach i over et år og hjulpet 50 mænd med at forbedre deres datingliv og spotte de tegn her. Det første tegn på, at hun spilder din tid, det er, hvis der er kvinden, I har matchet på Tinder, I har skrevet måske i 10 dage. Du har prøvet at finde en dag med hende at ses, men hver gang, at du har prøvet at finde en dag med hende at ses, så har hun fundet på undskyldninger for ikke at ses med dig. Og generelt set i samtalen, så har hun ikke engageret sig særlig meget. Hun har sendt dig kort beskeder. Det har altid været dig, der skulle holde samtalen kørende. Hun har aldrig stillet dig spørgsmål eller noget som helst. Det har altid været dig, som der har investeret i samtalen, men det har aldrig været særlig meget hende, som der har engageret sig. Det her, det betyder ganske enkelt, at det er en kvinde, som der holder på dig for at få opmærksomhed. Intet andet. Fordi en kvinde vil altid, når det er, hun er interesseret i dig, hun vil altid gøre det nemt for dig at finde en dag med hende at ses. Hun vil aldrig nogensinde finde på undskyldninger for ikke at ses med dig. Fordi det ligger naturligt i os mennesker, at når vi er interesseret i en anden person, så vil vi selvfølgelig gerne bruge fysisk tid med den person. Så hvis kvinden, du skriver med, bliver ved med, når du prøver at invitere hende ud og arrangere en date, bliver ved med at skrive, jeg har desværre alt for travlt for tiden, min kalender den er fuldt booket, så jeg ved ikke helt, hvornår det er, at det passer mig at ses. Eller hun for eksempel skriver, efter I har aftalt en dag op til flere gange, jeg er desværre blevet syg. Hun er højst sandsynligt ikke blevet syg 3 gange i streg. Det er ikke tilfældigt. Det er fordi, at det er en anden måde for hende at afvise dig indirekte. Og det her med travlt, det er fordi, hun ikke prioriterer dig som mand. Det drejer sig om prioritering. Det er en prioriteringssag. En kvinde, der er interesseret, vil altid prioritere dig som mand. Så hvis hun skriver, at hun er travlt og bliver ved med at skrive det, så er og bliver det bullshit. Og det skal du som mand være god til at spotte, fordi kvinder, de vil holde dig på udelukkende for at få opmærksomhed. Udelukkende for at få opmærksomhed vil de holde på dig, skrive med dig, give dig opmærksomhed til en vis grad. Lige præcis nok til, at du har lyst til at skrive med hende, og så hun holder på dig på den her måde her. Og det er også derfor, at jeg går i dybden med det her i den video her, fordi det er så vigtigt at kigge på, når det er, at du skal se, spilder hun din tid, er hun ved at bruge tid på, eller er hun ikke? Spilder hun din tid? Ja, det gør hun, hvis hun bliver ved med at finde på de her undskyldninger her, og ikke giver dig det samme, som hvad du giver til hende i samtalen. Hun prøver ikke at holde samtalen kørende, og hun prioriterer dig ikke som mand. Hvorimod, hvis det er, hun engagerer sig i samtalen, hun stiller dig spørgsmål, skriver lange beskeder til dig, og vigtigst af alt, det er det vigtigste, du skal kigge på, prioriterer hun dig? Hvis hun prioriterer dig og gør det nemt for dig at ses og gør sig let tilgængeligt i forhold til det her med, når du inviterer hende ud, så er hun klar på at ses. Så sætter hun nogle dage fri til at ses med dig og spørger om, for eksempel hvis du spørger hende, har du lyst til at ses den her dag her fredag? Nej, det kan jeg desværre ikke, men hvad med søndag? Hun gør en indsats for at finde en dag med dig, og det betyder, at hun godt kan lide dig og er interesseret i dig. Hvad sker der så? Hvad betyder det? Det betyder, at hun er ved at bruge tid på. Hun ikke spilder din tid. Hvorimod, hvis hun gør det modsatte, som jeg lige er gået i dybden med, så spilder hun din tid. Det andet tegn på, at hun spilder din tid, det er det her med, at hun kun skriver til dig, når det er, hun har brug for noget. Hun spørger ikke ind til, hvordan det går der. Hun prøver ikke at finde en dag med dig at ses. Nej, hun spørger kun efter Viaplay-login, eller Netflix-login, eller et eller andet. Eller hun lige har brug for at blive hentet fra byen, men hun engagerer sig ikke ud over det. Det er et stort, fedt tegn på, at det ikke giver mening at bruge tid på hende. Det gør det bare ikke. Så det bedste, du kan gøre i det tilfælde her, det er move on. Ikke bruge tid på hende. Brug tid på kvinder, som rent faktisk giver dig det samme, som du giver dem. Og nogen, der rent faktisk gerne vil bruge tid på at ses med dig fysisk. Tage på dates med dig. Ja, nogen, som der generelt set er draget af dig, godt kan lide dig, er interesseret i dig. Det tredje og sidste tegn på, at hun spilder din tid, det er, hvis hun skriver, lad os bare være venner. Eller jeg synes bare, vi skal være venner. Eller hun skriver, jeg føler den ikke rigtig mellem os. Det giver ikke mening at kæmpe for hende. Fordi løbet er allerede kørt. Der er en grund til, at hun har sluttet det mellem os. Mellem jer hedder det. Der er en grund til, at hun har friendzonet dig. Hun har sagt, at I bare skal være venner. Det er fordi, at hun ikke er interesseret i noget romantisk med dig. Så det er videre i teksten. Igen, move on. Brug tid på kvinder, som rent faktisk er interesseret i dig. Frem for nogen, som ikke er. Frem for nogen, som der allerede har friendzonet dig. Men mindre du selvfølgelig gerne vil have dem som venner. Det kan godt være. Altså, så skal du selvfølgelig være velkommen til at bruge tid på dem. Men det er bare sjældent, der er nogen mænd, der gider at bruge tid på nogen, som der allerede har friendzonet dem. Fordi at det ikke giver mening, fordi man ligesom er bevidst omkring løbet er kørt her. Du kan ikke opbygge noget romantisk med hende. Så hvis du gerne vil være venner og siger, at det er okay, at hun gerne vil være venner,
men stadigvæk bruger tid på at ses med en i håbet om, det kan blive til noget mellem jer, så må jeg bare være ærlig med dig og sige, at du spilder din egen tid. Det er det samme med mænd, som der fortæller mig og spørger mig på Instagram eller TikTok for den sags skyld, hvordan kan jeg skrue min ekskæreste igen? Hvordan kan jeg finde sammen med min ekskæreste igen? Det kan du ikke. Du skal tænke på, at der er en grund til, at det sluttede mellem dig og hende. Skæbnen er bare, at det skal ikke være hende og dig sammen, det skal være dig og en anden kvinde sammen. Sådan er det bare. Og så kan du sagtens holde et godt venskab med din eks. Det kan man sagtens gøre. Det har jeg også selv gjort med min eks, som jeg var venner med tidligere. Nu er det så lang tid siden, og ja, jeg ses ikke længere med hende. Jeg har en kæreste nu her, som jeg bruger tid på. Men anyways, for lige at konkludere den video her, hvad du skal gøre, det er, at du skal basically set bare bruge tid på en kvinde, som giver dig det samme, som du giver hende, frem for en kvinde, som ikke giver dig det samme, som du giver hende. Det er aldrig nogensinde værd at bruge tid på. Brug tid på en kvinde, som der prioriterer dig, skriver lange beskeder til dig, engagerer sig og investerer i forholdet. Frem for en, som der bliver ved med at finde på undskyldninger for ikke at ses med dig konstant. En, som kun skriver til dig, når hun har brug for at blive hentet fra byen, har brug for et Viaplay eller Netflix login. Det holder ikke. Så brug tid på kvinder, som rent faktisk giver dig det samme, som du giver dem. Hvis du er interesseret i at få direkte hjælp fra mig til at forbedre dit datingliv, som min klient Nikolaj, så klik på linket øverst i videoens beskrivelse. Du er nu bevidst omkring, hvornår en kvinde hun spilder din tid, og hvornår hun ikke gør. Men hvis ikke du ved, hvordan du tiltrækker hende i første omgang, så gør du det kun sværere for dig selv. Så se den her video nu, hvor jeg gennemgår, hvordan du som mand tiltrækker kvinden ved at skabe en mand-til-kvinde-dynamik og ved at flirte med hende.